Nå, jeg beklager lige forsinkelsen, tiden løb lige fra mig. Den her gang har jeg lavet lidt slides, som jeg forholder mig lidt til også. Model Based Definition, det har jo været her nogle år efterhånden, og en del releases efterhånden, så for nogle af jer er det måske ikke så nyt igen. Jeg prøvede lige sådan at undersøge, hvad er der egentlig måske er standarder på sådan noget her. Nå, for helvede. Ja, det har jeg også tænkt mig at vise noget på skærmen. Ja. Så prøver vi lige igen. Sådan der. Jamen, ellers har vi så også fået en blot slide her, så det minder lidt om det andet. Nej, men altså, der er jo nok nogle af jer, der både måske bruger det lidt i dag, og måske er der nok ikke rigtig nogen, der er kommet i gang med at bruge det. Og som sagt, så har det været der nogle år efterhånden, det her model-based definition. Og så prøv lige at skulle se, hvad er der af standarder på sådan noget her. Jeg ved egentlig ikke, om der er noget ISO-standard sådan officielt på det. De arbejder på det. Indtil videre, så hvis man søger på det, så kan man løbe ind i sådan en militærstandard, altså amerikansk militæret har lavet sådan en standard. Og hvis man ikke har andet, så kan det jo være et udgangspunkt for at komme i gang. Jeg prøvede lige at gemme den ned. Det er jo bare en PDF, altså hvis I søger på den, og så hvad hedder den, mit STD 3100, eller 31.000. Og som sagt, så er det egentlig bare et PDF-dokument, som der ligger tilgængeligt, alle kan hente det. Og zoomer lidt og ruller lidt op og ned i det. En af de sådan lidt bedre tiltag i det, så det er jo egentlig faktisk meget af de eksempler, de bruger til standarden, det er defineret i kræve, eller bare brug ingeniør dengang. Så der er noget genkendeligt i det her måde, det er sat op med viewsene, som de har oprettet herinde. Så jeg ruller lidt ned i siderne her. Men de kalder de forskellige combined views og sådan noget. Det er sådan lidt af det samme, som vi kender over for krævevalg. Nu har de så også brugt nogle layers og sådan noget ind i. Men altså, hvis man ikke ved, hvor man skal starte, så kunne det jo være et sted at starte. Ellers så kan man jo sige, at der er også lidt, når man søger ind hos PTC. De har nogle dokumenter, der beskriver det også. Men igen, det er jo ikke rigtig nogen standarder, så det er jo... Det er bare sådan lidt beskrivelse af, hvad model-based definition er i deres verden og sådan noget, hvad man kan bruge det til og sådan noget. Men ellers så havde jeg egentlig tænkt mig lige at først at spørge her, om der er nogen af jer, der bruger model-based definition sådan i dag? Nej, lidt. Ingenting. Ikke mange hænder i luften her. Ja. Altså jeg synes, at der er nogen grunde til, at man simpelthen bliver nødt til at gøre det. Altså man kan sige, at når man sidder og konstruerer og modellerer et eller andet, og skal overdrage det til nogen, så hvis man ikke gider bruge tid på at lave en tegning, så kunne man jo godt lave et combined views med nogle hovedkritiske mål, og så kan de næste led overtage dem jo, og så ved de, hvad de skal forholde sig til. Skal man arbejde med geometriske tolerancer, der er der jo nogen, der bruger en gang imellem. Så i gamle dage, fra før kræve 4, der skulle man jo, når man lavede de her datumløjser, så lavede man jo et datumplan, man lavede om til sådan en geometrisk datumfod. Og det gjorde man også med akser, og det kan man ikke i dag. Efter kræve 4 har man ikke kunne gøre det. Den eneste måde at gøre det på, det er, at man går over i annotation, altså model-based definition-verden, og tilføjer dem der. Så det vil jeg også lige vise lidt af. Og så er det der med, at man samler, altså samler meget den viden og information, der skal være om parten i parten. I stedet for, at man har en sideløbende tegning, der hænger og svæver på siden af, og skal forholde sig til den. Og så var bare igen her samlet. Altså, det kan jo være, at uden at man har den der færdige tegning, man godt kan sende modellerne videre til en evaluering. Nogen, der skal godkende noget, nogen nede i værkstedet, der lige skal se på modellen, hvad det er for noget, man har brugt sammen. Bearbejdning kan jo også bruge nogle gode informationer herfra. Det kan også være, at man skal sende det ud af huset, internt måske, til noget 3D-printer. Altså, der er jo måske nogle operatører, der... Man har, hvis det er et større sted, så kan det være, det, så sender man bare en fil ind, og så er nogen, der overtager den og printer. Det kan også være, man sender det ud til Damvik for eksempel. Så skal de jo tage fat i den her model, og skal de så have en lang mail ved siden af, eller en tegning ved siden af, eller noget andet, eller kan de faktisk samle det her inde i en og samme fil. Og alt efter, hvad man sender til dem, så kan man faktisk også gøre det.
Så der er mange gode grunde til at bruge model-based definition eller komme i gang med det. Og specielt den der med, at man siger, ja okay, vi gider ikke lave alle de der mål og sådan noget, men altså langt de fleste skal altså lave kemiske tolerancer. Så der skal man altså i gang med at gøre et eller andet. Der er også et andet problem, det er, at den er overhovedet ikke defineret. Det vil sige, at hvis du skal sende en tegning videre i verden, og du er indenlagt underlagt nogle standarder, så er det der no-go. Det kan du ikke bruge. Du kan ikke sende sådan en tegning. Jeg kender ikke nogen af de der store leverandører, der vil modtage den. Nej, det er måske ikke nok. Men du kender måske også mange nede på værkstedet, der ikke gider at bruge en tegning. De skal bare bruge nogle hovedmål. Det er det. Ja. Så er det jo et ekstra stykke arbejde. Du skal lave en tegning lige. Ja, men du skal ikke lave den om. Du bruger jo alt, hvad du har lavet i 3D-verdenen, den bruger du bare på tegning. Ja, ja. Så du laver stadig kun tingene én gang. Så kan godt være, at lave en tegningsfil, men så siger du, nu skal jeg bare bruge de mål, jeg har. Ja, du skal tegningen med. Når jeg skal i gang med det her, talte vi også lige før om det der med accuracy. Som jeg sagde, det er altså også værd at lige gå hjem og kigge på det, og sørge for, at hvis man går i gang med body, så skal man altså, eller skal helst køre absolut accuracy på det. Men ligesom hvis man skal i gang med det her model-based definition, så er der også sådan en grundopsætning for en 3D-tegnet model, ligesom der er på en tegning. Og på en tegning, der hedder det der DTL-filen, altså bare de der drawing options, og det fortæller, hvad er teksthøjden, og hvad er stregtykkelserne, og bla bla, alt muligt pilelængder, spidser, og alt muligt andet gøj. Og det følger jeg egentlig med også i 3D-modellen her. Så ligger bare ind under den der model properties, og så ligger der den her detail option, og så kan man trykke på change, og så får man ind det samme, tæt på det samme vindue op, som når man gør det inde på en tegning, under detail options der. Der er ikke lige så mange options i 3D-verdenen, som der er på en tegning. Det her, det bliver jo typisk ikke printet efterfølgende. Det er bare noget, der følger med som en 3D-fil. Men mange af de optioner, der er på tegningsdelen, de optræder også her. Så hvis man heller ikke ved, hvad man skal starte med der, så kan man jo bare tage sin tegning, åbne en standardtegning op i firmaet, gemme den her DTL-fil på skrivebordet, åbne jeres template-part op, og så loade den her DTL-fil og overskrive det, der står herinde i. Jamen, så har I egentlig tæt på den samme opsætning, som vi har på tegningerne. Og så de der combined views, som vi lige startede med at sige, hvad er der standarder? Altså der er den der amerikanske standard, militærstandarder, de bruger de her dele, som vi kan se nederst i bunden af billedet her, med at navngive det på den her måde med, der er noget 7A, B, C, D. De har en eller anden funktion og betydning, når det hedder 7A, B, D eller andet. Det kan så være, den ene er dimensionering, den anden er tolerancer, og så er der noget note og sådan noget. Det står der også nogle informationer hernede. Men man kan også bare og finde sit eget, så indtil der er en ISO-standard, så er det vel fair nok, at man laver det, som der virker for en selv i virksomheden. Så det skal man gøre, og det skal man gøre på sin template. Bare det, der er sådan pænt irriterende, og som vi ikke rigtig kan få noget godt svar på, det er jo, at hvis man har eksisterende dataparter, man har modelleret, og godt vil lave det her, så er der ikke, PTC har ikke lavet en smart knap at sige, opret de her combined views for mig, eller i forhold til en anden part. Altså man kunne godt forestille sig, at man havde en part med alle de her combined views, og sige, men kopier lige alle sammen over på den næste part også. Men det er der ikke endnu. Det er sådan lidt ærgerligt. Og det er gjort nogle år. De har lavet noget toolkit til det. Ja, så de kan gøre det. Og det er jo, når det ikke er inde i, vil sige, i standard basis kræve, så enten kan man eksperimentere sig med map keys, som der kan eksekvere alt det her, eller så kan man have et toolkit, som opretter det her. Så det kan jo ikke, fordi det ikke kan lade sig gøre. Det er jo IT, så alting kan jo næsten lade sig gøre. Det er bare et spørgsmål om hvad man... Jo, det tror jeg. De viste en demo, men det er, hvordan de kunne oprette og lave alle de her ting også. Ja. Så noget er muligt, men ikke som basis lige nu. Og det er jo sådan rimelig ærgerligt, fordi man laver jo ikke altid kun nye ting. Nogle gange skal man også tilbage og rette nogle af de her gamle ting. Og der kunne det være fint, hvis der var en lidt nemmere måde at få oprettet alle de her combined views på. Så altså oprettelse af de her combined views, jeg var lige lidt inde på det, da vi viste den der kræve 7-8 nyheder, altså hvordan vi egentlig oprettede dem. Men
Man vil jo nok gøre det måske i forhold til nogle orientationer i sin model, og så den her navngivning hernede af. Og så på den måde, så gemmer man så også i her Combine Views, og det er jo inde i View Manageren. Så jeg vil egentlig bare lige til at starte med, bare så alle lige er med på melodien her. Så hvis jeg laver en ny part. Nu har jeg i min start part, jeg sidder og bare fumler og laver nogle forskellige ting en gang imellem, så nu har jeg bare lavet nogen, der hedder Top Front, Right og Geomtol og Info på min part her. Hvis jeg går i Annotate, og så retter den sig op og orienterer sig efter det her. Og det er bare for alle andet at starte med. Altså, normalt behøver man ikke at sådan forholde sig til at sige, at det der er front her, det skal også være front hernede. Altså, det kan vi se om lidt. Når vi går i gang med at lave de annotationer her, så skal man mere kigge på modellen, og så se på, hvor giver det mening. Altså, hvad for en af de her aktive planer skal man aktivere, før at det giver mening på modellen, og ikke nødvendigvis stemme overens med, hvad der står hernede. Men altså oprette sådan et combined state, det gør man enten når man står under annotate bladet her, trykker på plusset, kommer der nyt herover, og så kan vi jo kalde den for et eller andet, kalde den for PTC user. Sådan der. Og hvis jeg så springer væk fra den og tilbage på den, så svæver den bare rundt der. Og hvis vi godt vil gemme ligesom den orientation den har her, som man starter op med, så kan man lige sige update herop, og så opdater den den her position til næste gang, så hvis jeg springer til den her og så tilbage på den, så husker den det her. Så det vil man også fra tid til anden, alt efter når vi, det ser jeg igen om lidt, når vi laver målsætninger og de informationer vi skal, altså man går måske lige og opdaterer den her, sådan så de ligger i en fornuftig position, når man zoomer ind og ud og opretter. Ellers kan man sige, når man står inde i annotate verden her, så mange af de værktøjer heroppe, altså det er jo også nogle, der er genkendt i over fra tegningsverdenen. Og det er jo egentlig det, at vi sidder og laver tegninger på vores 3D-modeller. Lige et andet sted, hvor vi også laver de der combined views, som jeg har hernede, men altså hvor de også optræder, det er jo igen den der view manageren, så hvis vi slår den til, og så kigger på det der fanblad, der hedder all, så ligger de også listet hernede af. Og de kan altså som sagt være bundet mod en orientation også, som man husker at opdatere, når der er behov for det. Hvad for en skal vi så have fat i? Det var ikke den. Prøv noget til hende. Det var den derovre. Ja. Så tænkte jeg, altså det der med, hvornår skal man i gang med det her? Så nu havde vi den der model fra før, som der skal sendes til noget 3D-print. Så der kunne man jo måske godt bare sige, jamen ham der skal modtage den her, hvis man nu har nogle aftaler med modtageren, og hvad er det han har brug for, så behøver vi ikke at sidde altid og lave den der tegning ved siden af. Så hvis han har fortalt mig, jamen han har bare brug for, hvad farve skal det være, hvad er materialet, og så lige nogle hovedmål til, jamen hvad er det han skal tjekke, når han har printet det her ud for mig, om det holder sig inden for reglerne. Og det kan jeg så gøre, og når jeg så har lavet det i min krævefil, så alt efter hvad jeg sender til ham, altså skal jeg sende en stepfil, så hvis jeg sender steppen, så hvis jeg skifter det til det der AP242, så understøtter det annotationer. Og det vil sige, at stepfilen indeholder de her noter her også. Så hvis det her, han har sagt, jamen bare send en stepfil, så har han alt, hvad han skal bruge. Ud fra det, som vi har aftalt. Hvis han ikke har en stepfil. Jeg ved ikke om STL understøtter sådan nogle annotationer. Jeg tror det egentlig ikke. Så kan vi jo gemme vores model som PVZ. Og det er jo den her viewformat, som Creo har, og som PTC har. Og der er den der gratis viewer, der følger med til Creo, Creo View Express. Og den kan jo åbne alle de her PVZ-filer også. Så har man jo stadigvæk to filer, man skal holde lidt styr på. Men altså, hvis man er i en Windchill-verden, så vil der jo altid være den aktuelle PVZ-fil sammen med sin kræve objekt ind i Windchill. Så det behøver man ikke at tage stilling til. Hvis man er uden for Windchill, jamen så skal man ligesom alt muligt andet selv lige have en disciplin i at sikre sig, at den udgave af PVZ-fil, man sender til ham, det passer altså også med den her STL-fil, man sender til ham. Så står man også med de problemer der. Men lad os lige prøve at se her, hvordan det her hænger sammen. Måske skal jeg lige... Måske burde jeg lige copy-paste den her bid herop. Sådan der.
Hvor har vi den henne? Det kunne være den der. Så her, der har jeg bare den samme par, som jeg egentlig havde fat i tidligere. Så har jeg lavet et fanblad her, der hedder 3D Print Info. De ligger så som annotationer, når vi folder det her design item ud. Vi kan bare lige slette de her mål, jeg har herinde. Så er det væk. Så nu er der ikke noget på. Så den måde, vi gør det på, det er altså at aktivere vores Combined View fanblad, går op under Annotate fanblad. Og den her har jo ikke nogen specifik orientation på, så man altså siger, man holder lige musen hen over de her annotationsplaner heroppe. Og det er ligesom får en idé om, dårligt set det på overhead med den farve her, men altså der er jo sådan en grønstiftet net nu, faktisk der ligger parallelt med hele bundfladen her, så jeg siger, det er her min annotation skal ligge på. Hvis jeg gør det over på frontplanet, så kommer min annotation til at stå på det flade. Nu skal vi altså vælge den anden herover. Så jeg trykker bare en gang på top. Og det er kun lige når man har musen op over, at det er det, mesh er på. Men ellers kan man se, at knappen er jo ligesom markeret lidt inde. Og så går jeg i gang med at lave et dimension. Og siger, at den skal sidde fra den kant. Kontrol over til den kant. Og det foregår ligesom, når I sidder og laver målsætning i tegning. Og så vælger den ene reference, den anden reference, og så kvitterer ved midtermusen. Og så skal vi have et mål til på herfra. Og herned til. Og placerer den. Og flytter den lidt på plads. Så skal vi have... Nu vil jeg godt have nogle mål til at stå sådan her midt i. Så nu skal vi finde de planer, der ligesom lyser op midt i modellen. Hvis man ikke lige kan finde det, så kan man godt klikke nogle af planer. Man kan også lave ligesom sit eget plan hernede. Der er sådan en manager også. Det var ikke lige ham der, vi skulle have fat i. Og man skal lige vente med at trykke, til man har sluppet det derop. Så hvis jeg ikke har den der aktive annotationsplan, så kan vi jo... Det var ikke den, vi skal have annotation manager her. Så nu vil jeg godt have, at det plan herinde bliver min nye referenceplan. Så jeg laver en ny, og det skal så være orienteret i forhold til... Jeg kan ikke tage den der. Og så skal man lige kigge på, jeg kan sgu aldrig huske de her pile her, hvad de, om det giver mig den rigtige op eller noget. Det må vi lige se, når vi laver den, for der, så kan vi flippe den rundt bagefter. Men det er mere der, om man tegner på hovedet og spejlvendt, eller om teksten står den ene eller den anden vej. Så nu laver vi lige et nyt mål, og det gør vi på... Og nu filteret herop sætter vi fra en flade herfra, og så hen til undersiden her. Og vi sætter den der. Den bliver måske okay. På den måde den er sat op på her. Laver vi lige et mål til. Sådan der, og så vil jeg lige lave på de andre planer her. Okay. Jeg er ikke glad for lige at hoppe op på de andre der. Jeg vil lige lave ind på det her right plane der. Så vil jeg lave en tekstnote. Det vil vi gøre med reference til, så lige med en liter på, ned på den flade her. Sæt den her op. Så skriver vi det material her. Og så husker jeg lige min kommando fra før. Og den her body her, den hedder jo, hvad fanden var den hed? Kan vi nok lige få overmode 1. Så vi skriver underscore overmode 1. Så snup sådan materiale ud af den her part her. Og det er jo så syntaksen for koden for at trække materialeparameteren ud af den her body, der ligger hernede. Den tabel, du havde på tegningen før, hvor du havde begge materialer, begge body, vil du også bare bruge her, ikke? Vi kan ikke bruge tabeller aktivt på model-based definition.
Ja, man kan lave symboler, og der er et symbol kan indeholde en tabel. Vi kan ikke indsætte en tabel ind under annotation her. Så hvis du har set det, så har det nok været et symbol, der indeholder en tabel, som der er afkodet. Ja. Vi kan lige sige den note her. Den skal lige have addet en liter. Og så sætter vi den ned på den overflade der. Og lad os lige klister en note på ham der også. Det er også et materiale. Og hvad er det, den hedder? Den hedder housing. Sådan der. Og det er måske fint nok, som vi har lige nu. Nu gemmer vi den model her. Så siger jeg også, at jeg gemmer en kopi af modellen. Og jeg gemmer den som min... nu tager vi lige som en PVZ-fil, så kan vi lige se det. Der ligger noget en eller anden, men... Og så kan vi lige sige her. Model based definition er det ikke her, jeg smed den ned. Var det ikke den her 13? Det var ikke der. Åh, hvor fanden fik jeg gennem den anden. Og den åbner så min CreoView Express op, og så har den jo bare de informationer til modtageren. Så det er jo bare min viewer-fil, som der har de her ting med sig. Og som jeg sagde, man kan også gøre det, at hvis det nu er step-format, han gerne vil modtage, og vi lige vælger det. Vi kan jo tage den der. Så går vi lige i options. Så ændrer det til den der 242. Så får vi aktiveret vores annotationer også. Og der er også, der er også nogle parametre. Det er designated parametre og andre parametre. Og der er også nogle materielle informationer, vi kan trække ud igen den her step-fil. Jeg ved så ikke, hvad krav det stiller til modtageren, hvor meget de skal kunne aflæse og afkode i deres program. I hvert fald lige tager den her annotationer her. Og det er 3D-informål, der vil lige gøre det der. Og nu lukker vi den ned. Eraser. Og åbner vores step-fil igen. Det var ham der, ikke? Nå, jeg har i hvert fald prøvet. Hold da op, der er godt med lyd på. Og der ligger så et sæt annotationer hernede, så når jeg går i min 3D-print, og det er altså step-filen, vi har fat i her, jamen så ligger de her ting, som man kan forholde sig til som modtager. Så ja, det er da i hvert fald et skridt på vejen, når man siger, en ting er, at man sender det til 3D-printmanden, men altså, det kan jo også bruges internt til andre ting, revisioner og evaluering og sådan noget. Okay. Ja. I den forbindelse skal man lige nævne, at 3D PDF gør det samme, hvis man vil sende til folk, der ikke er CAD-teknikere og ikke har ja. Der får du den samme information. Der er jo, som det er rigtigt, du er inde på, altså der ligger jo... Der er jo flere og flere, der tilbyder sig med de her ting, altså, og netop der ligger en nede i listen her, der ligger noget PDF og 3D PDF og U3D og sådan noget. Jeg har ikke lige eksperimenteret med dem, altså de tager jo også sådan, som så man åbner ind i filen, laver en PDF-fil, som åbner op, og så fordi den kan se, der ligger noget bagved data, tror jeg nok, så ligesom jeg trykker på den ind i PDF-viewen, så bliver den ligesom levende, og så kommer alle de informationer med på. Så det kan også tilbyde nogle muligheder igennem sådan et format, hvis det bare er information, man bringer videre. Var det rent tilfældigt, at de gule parter overmålede har fik en kække og gul i en skæftning? Skal man tjekke noget af det for farverne med os? Ja, der er en justering for at få farver med os i step-verdenen.
Og det kan jeg ikke huske, hvad det er for en... Jeg ved, der er et stedformat, der understøtter farver. Men om der er, var, lige var et flueben inde i den her AP242. Nå, lad os lige prøve at gå videre i tekst. Det var i hvert fald det var et formål, man siger, hvor vi kan benytte os af, af de her annotations. Og det andet, jeg sagde, som er ret vigtigt, og som, som bliver nødt til, man behøver sikkert gøre det her, men jeg synes, man skal gøre det. Og det er jo altså gemæssige tolerancer, når vi er i, i vores filer her. Og jeg prøver at vise nogle eksempler på, hvorfor det kan være godt at gøre. Så hvis vi nu siger, at vi tager... var det den her? Jeg skal lige sikre mig, at jeg ikke har et muligt gøjl på den. Det tror jeg ikke, jeg har. Nej, den er fin. Så som sagt, så det her det er jo en af de der, der kommer fra det der amerikanske standard. Og jeg kan sgu ikke helt huske, hvad det er, de går ud på. Men det må man lige læse lidt op på. Men nu ser vi i hvert fald, at datums er den, der skal indeholde vores datums. Så vi går igen over annotation. Og så har vi heroppe de her datumløjser, vi kan klister på. Så skal vi lige finde det plan, flade den skal ligge på. Så vi siger write planet, og så kan vi tage datum og klister den på. Og så får vi så næste nummer i rækken. Det er det første, det er så A. Så den accepterer vi. Ja. De her datums, ja. Er nu, hvor du absolut ikke ejer den lille blade, som det er datum. Så du laver det ud på nogle punkter på nogle par, fordi det er nogle gule par, der er det nu i retten. Ja. Det er det, jeg har fundet. Laver vi surfaces, som det er? Ja, det tror jeg, hvis... Eller, hvordan definerer du så det? Jeg vil tro, at jamen, så vil man nok... Altså, hvis det var mig selv, der skulle lave det og aflevere det, så tror jeg, at jeg lave en snydeflade, der ligger bagved og klister den på. Og det er jo det, altså, det er jo, i dag, der laver vi, vi kan jo ikke, hvis vi lige springer væk fra den her annotation her, så kan vi jo ikke, som vi gjorde tidligere, hvor vi lavede et plan i forhold til den her, så lavede vi den op til sådan en, altså lægge sammenfaldende med, og så kan vi godt lave den over sådan et, eller nu kan jeg bare for den, så skal vi lige have tændt for den her igen. Og så kan vi jo sige, at den er i properties, men vi har jo ikke den der ISO-fod mere tilgængelig her. Og den funktion har man fjernet. Og så kan man sige, at dengang, da vi skulle lave det, som du beskriver der, der måtte vi også lave sådan nogle snyde geometrier, vi kunne køre et plan eller en akse igennem, og så, så lavede vi den akse, og så kunne den så vise den her datumfod på. Ikke? Og når du har sådan en flade, som du beskriver der, så vil du nok stadigvæk skulle lave det. Man kan sige, når vi nu står i den her annotationsverden og skal lave, fortsætte med at lave de her datumer, stadig på vejplanet her, og vi klister lige en til på den anden side herom. Det er nu det er faktisk på den bagsiden af de her. Så når man skal lave de her om og kigge den rigtige vej, så hvis man ikke har fået valgt planet, så det ligger orienteret rigtigt, så er der bare en change orientation, så lige flip kig retning på den. Og så er man med den. Nu vil jeg, den her sikkert også forkert. Så vi skal nok lige have aktiveret left-planen i stedet for. Så det næste, jeg lige laver nu her, det er nogle geometriske tolerancer. Så nu tager vi så og klister en geometriske tolerance op på den flade her. Og vi siger, at det skal være en eller anden vinkelrethed. Og det skal være i forhold til B'eren. Og så er jeg egentlig glad. Fordi nu har jeg jo lavet den her tolerance imellem de her to her. Og det jeg godt kan lide, fordi når vi laver det på den her måde her, det er, at hvis jeg går ind, og siger, at B'er nu skal hedde C i stedet for. Og hvis jeg skriver lille c, trykker enter, så kommer der sådan en lille information om, at lille c, det er ikke standard, så det duer ikke. Så jeg skal have op i stor C. Så ændrer den sig her, men den gør det også op i min tolerance. Og når jeg så laver min tegning, laver lige sådan en tom her. Og vi placerer den her inde. Og vi skal nok kigge på left. Så der vil det hen det der, du snakker om, Torben, skal lave tegninger igen. Det skal du ikke altid jo. Fordi alt det, du har lavet derovre, bliver jo præsenteret for dig, enten ved, at du selv viser det, eller så i nogle tilfælde, den også selv springer op. Ja.
Så fidusen er jo nu, at når vi er på tegningsverdenen her, at igen herinde, hvis jeg også går ind og ændrer den her til at hedde det næste nummer og lige regenererer, så opdaterer min tolerance også. Men hvis jeg står i min tegningsverden, der kan jeg jo også aktivere annotate på min tegningsverden. Og der har jeg også de der datumfødder liggende. Og det er jo det her, de unge godt kan lide. Altså man kan lave sådan en her, og så kan vi klistre det på den samme flade, og så hedder den af. Og det er farligt. Ja, det her har man altid kunnet faktisk. Nå, hvad vil du lave nu? Den du laver man rigtig godt. Jeg har været med på en anden flade, jo. Og på en 3D-model. Det hænger jo sammen, jo. Nej, altså for det første er der jo to referencer på den samme flade, og der er også en, hvis jeg vælger at vise den her op. Nej, det er, også, det er jo det, der er min pointe. Det er, at hvis man sidder og laver det her på tegningen, alt det her, og ikke gør det på 3D-modellen, så på et eller andet tidspunkt, så er der noget, der går galt. Ikke? For den her nede, den tager jo bare, den ser det jo som en 2D-tegningsnote, og første nummer i den rækkefølge, det er A. Så det næste, jeg laver her i min 2D-verden, det kan jeg bare klistre på det samme flade stort set. Det kan være B'eren, ikke? Hvor det får jeg jo ikke muligt, eller jeg er i hvert fald mere oplyst om det, end i 3D-verdenen. Og hvis vi nu tager den her, og hænger på hernede, og lad os sige, at vi husker nu og siger, okay, vi ved godt, vi har brugt de der A og D, så nu bruger vi den her til at hedde B. Så man kan godt gøre det i tegningsverdenen, man er bare meget mere ikke reguleret. Så kan vi jo tage og lave vores geometriske tolerance mod den her flade herover. Og så kan vi sige, at den så skal forholde sig med noget vinkelrethed til, og jeg kan godt pege på den her B'er. Så står den herop. Men det er kun noter i en 2D-verden, så hvis jeg går tilbage i den her, og retter den til at hedde E, og regenererer, så hænger de her to ikke sammen. Det er kun det øjeblik, jeg selv skriver lige ind. Nu er de her to forbundet med hinanden. Men den anden heroppe, som jeg lavede i min 3D, og det her, det er jo ikke anderledes. Det ser anderledes ud, men det er jo ikke anderledes, end dengang vi sad og lavede datumplaner og datumakser, som blev lavet over i 3D-verdenen. Og så hang tingene sammen parametrisk, og vi viste det bare på tegningen. Og det er jo egentlig det, vi gør også. Nu er det bare ikke akser og planer mere. Nu er det bare de her annotationer over i den her verden her, ikke? Som vi klister på. Og det er derfor, jeg siger, at det kan godt være, at I ikke laver annotationer i dag eller bruger det, men jeg synes, at man bør tilføje i hvert fald et fanblad hernede, som der hedder geometriske tolerancer, så man får lavet de her datums i sine templates, så de ligger klar, når I skal til at lave tegninger af det. Og så kan man så sige, skal man så ikke bare lige så godt lave de her annotationer, når man lige står på 3D-modellen, fordi så følger de jo også med, netop når at ham nede i værkstedet, han ikke behøver at vente på tegningen, han kan jo bare arbejde direkte på 3D-modellen. Spørgsmål. Ja. Hvis du har en H7 der med den i midten, ja, så vil det godt være, at det er skidesmart at have den der annotation taget der. Ja. Har du lavet det hul som sådan en? Ja, det er en geometrisk tolerance. Den her ikke, men vi kan godt gøre det jo. Ja. Der vil du se, at der er en hel masse gode ting. For eksempel, hvis du arbejder meget med meget, meget fine tolerance. Ja. Og hvis det er en 25 H7, så er det plus 0 minus 0,025 eller sådan noget. Ja. Hvis du så skifter over, så kan du få den til at lave hullet, så den ligger i mild-tolerance. Ja. Når du kommer ud til en mand, der skal lave noget, der skal være meget nøjagtigt, og den er lavet på nominelt måde, når du skal bruge et 25 mm hul, så fræser det ud, for eksempel. Så er det skide rart, at den automatisk har lagt i en fil, du fræser på, har lagt den i midten af tolerance. Ja. Det er den er rigtig god. Ja, vi har lige noget tid endnu, så det som Torben oplyser nu, vil jeg lige lave en part, så den anden er købt sådan noget tommer og sådan noget. Så. Så nu siger vi, laver et hul. Og vi kører, ja, vi er jo næsten deroppe. Lad os sige 25. Sådan der. Det er også lidt med opsætning at gøre, at man lige skal tweak sin opsætning lidt. Så hernede, der har jeg jo min dimension hernede, der har jeg jo tilføjet, at jeg kan lave tolerancer på mine modeller. Efter at være en eller anden given standard hernede,
Jeg siger, den skal være H7. Så jeg ser, om du husker tolerancen korrekt, Torben. Nej, det skal ikke. Nej. Ja. Så nu er det her et H7-hul. Igen, lad os lige se en gang. 25H7. Så prøv at gøre, når du kommer over på din tegning. Nej, man skal lige se en gang. Vi skal lige have... Hvor fanden? Vi kan også vise den her, jo. Ja, ja. Nå. Vi skal lige gå ind og måle. Nej, ja, vi laver lige tegningen her. Der står den ikke så fint. Og der kan vi jo sige... Nå, ja. Nej, vi skal bare have den op igen. På... Du skal vælge non. Hvad er non, den skal have? Nej. Der, der. Og ja, og den der, det er super. Yes. Og den kan vi sætte i plus minus her. Ja. Men når du så kommer over til fræsmanden, så er han skide ligeglad med en Ø25, fordi det han gerne vil have, han vil have et hul, der er tegnet på modellen som Ø25,0105. Fordi så har han et tolerancebånd til sin fræsmaskine at arbejde på. Og det kan han så gøre over i, hvor jeg kan ikke huske, hvor den ligger hen. Det er en af de der bonetisk tolerancer, hvor så sætter det til min tolerance. Det hedder din farve. Ja. Den der. Den ligger heroppe under analyser, dim boundaries. Og der kan I netop gå ind og sige, når I har sådan et tolerancemål, så kan vi sige, at den skal ligge i midten. Yes, så siger der brækkerne. Der. Og som Torben siger, det er, der sker, det er jo, at rent geometrisk, så vil det her hul jo ikke være et Ø25-hul mere. Men hvis vi tager en analyse af den, så vil det jo være en diameter, som der ligger på 25,0105. Det er sindssygt vigtigt, hvis du arbejder med afsindig fine tolerancer i høreapparatsverdenen, og det siger ikke, at du kan få en model ud, hvor den har taget højde for alle tolerancerne. Mm-hmm. Hvis der havde været 10.000 tolerancer, der havde været sat, så har du fået en model ud. Så der er, at den har lige de her 5.000 eller 5.000 til hver side, så har du en meget større chance for at få det igennem kvalitetskontrollen. Yes. Det er sådan en... Det kræver sindssygt ud, det der. Ja. Ja, netop det der med, at man lægger sig i, enten i toppen, midten eller i bunden af sit tolerancevindue for den givne dimension. Og det er jo geometrien, der retter sig ind efter det. Det er ikke bare det, og den der, du tror mig ind på, det er jo, når man laver bearbejdning på geometrien, og ikke ud bare ved at skrive informationer på. Det der er det vilde, det er, hvis du får en anden designer, der bare skriver en anden tolerance, givet tolerance på en længde, for eksempel, og du også skal have midten på, så er der nogle ting, der ikke kan lade sig gøre. Mm. Det er jo meget rart for dem, eller ligesom kontrolleret, mens man er i designplanen. Ja. Så ryger den jo tilbage til designet. Ja. Så må han ret de tolerancer der, så det er, de kan lade sig gøre. Fordi hvis ikke man kan regenerere med tolerancen i mere, så kan du ikke producere emne, som du vil lave til fra. Ja. Så det er sindssygt vigtigt, og det er der, de geometriske tolerancer er alt afgørende. Mm. Ja, men god pointe, Tom. Du havde, Bjarke? Jeg tror, vi havde nogle oplevelser med, at vi havde lavet simplified reps, som vi brugte i forskellige analyse steps, sammen med MBD, og der springer målsætningerne altså ind, når du kører tilbage til master repen igen. Okay. Det er noget med en speciel rækkefølge, man skal gøre det i. Du må ikke lægge det hele på master repen til at starte med, og så tror du kan dele ud. Nej. Det er jo de der symboler. Hvis du har symboler, du selv har lavet, så bøvler vi lidt med noget CDQ. De følges ikke med, du kan ikke, hvad skal man sige, du kan ikke connecte dem til modsætning. Det ligger bare ved. Man kan ikke relate dem på samme måde, som man kan på en tegning. Nej. Det kan der godt være noget om. Ja, det kunne man nogle gange nødt sig også på model-based definition, det er, at når vi
vi viser målene. Den prøver lige op på for det den her herovre. Altså når vi viser dem, så hvis man kunne, ligesom man kan lave offsetlinjer på en tegning, når man der er snaplinjer på en tegning, så de ligger sådan klistret sammen eller magnetisk forbundet til et eller andet. Det mangler, kan man sige, det kunne være cool nok at have her, fordi så netop så kunne man lave det lidt mere færdigt, og så ville det være endnu nemmere bare at genbruge de her ting over på tegningen, frem for at når man viser dem på tegningen, så skal man så sidde og flytte dem på plads igen. Man skal ikke sidde og lave dem igen, de skal bare flyttes hen, så de sådan står pænt en gang til. Og som du siger, hvis der er en symbol eller en note, så kan være, den svæver helt ude ved siden af, når man så viser den et specifikt sted, eller alt efter en fororienteret og drejet. Det er fint nok med en målsætning, når du lægger geometrisk. Ja. Men altså, nu fik vi lavet lidt her, altså hvis vi prøver lige at se lidt mere målsætning, nu var vi lidt inde på det, nu er der ikke så lang tid igen, men altså skifter til den retning, jeg nu gerne vil have, nu vil jeg lave lidt målsætning nede på den flade her, gå ind og aktivere mine dimensioner, og så vær opmærksom på, altså vil I målsætte entiteter, eller imellem entiteter, eller skal det være rullegardinen her, så vil I pege overflader ud frem for kanter og sådan noget, det er sådan lidt et spørgsmål om temperament. Jeg kan meget godt lide at bruge kanter som reference. Og så kan jeg placere mine mål her. Det gør så også, at ja, nu ligger den og svæver lidt over her, men det får vi nok rettet til bagefter. Ellers så er det jo bare ligesom vi, når vi sidder og laver vores... skal jeg nok til en kant her. Når vi sidder og laver vores målsætning ligesom på en tegning, jamen så... så er det altså bare at vælge referencen, placere den, og når vi nu har placeret dem her, og lige have dem til at stå lidt pænt, så skal vi lige afslutte dem med især. Der var meget længere tid på en tegning. Alt ting tager lidt tid i starten jo. Jeg tror, jeg synes, at dem, som jeg har set, der bruger det mere end bare lige en gang imellem som mig her, der går det jo sgu sådan rimelig tæt. Kan man ikke de mål, du har brugt til at lave en model på? Ja. Jo, det kan man jo også gøre. Det er rigtigt. Så hvis jeg har den her heroppe, så kan jeg jo højreklikke på min feature i min verden herinde, og så kan jeg sige show annotations. Og så kommer de mål frem, som den nu er blevet skabt med i de planer, som der nu er behov for. Så kan jeg sige, okay, der er nogle af dem, der godt kunne bruges i den orientation, så passer det her, eller de giver mening, de giver måske alle sammen god mening, så det kan jeg bare vinge af alle sammen. Og så kan jeg jo bagefter tage og sådan skubbe dem hen på plads, hvor de nu måtte være. Det er det, rigtig måde. Ja, det er i nogle tilfælde, vil det være i hvert fald. Okay. Ja, men og det var dengang, der var geometriske referencer noget højt i annotations, så der var det en regel af alt, hvad der kunne blive geometriske referencer for, så kunne det være en klikkerat på tegningen. Det var tegningen, ja. Og det fungerede meget, men det er også noget rådsel. Ja, men der har man i hvert fald taget stilling til det, ikke? Der kan man sige, der havde man en regel om, at det er sådan, vi gør det. Ja. Og hvis man kunne smide målet ind i skepsen, var det det bedste, at man kunne lægge et mål i det. Ja. Ja, og det... Men så er det jo igen også det der med, at du... dengang, det virker altså... Der er nogen, der konstruerer, og så er der nogen, der sagde, okay, det ligner bare noget, der var kastet til. Det færdige udgave af modellen visuelt kunne godt se rigtigt ud. Der var måske bare 10 gange så mange features, som behovet var. Og så blev det overdraget til nogen, som sidder og laver tegninger af det, ikke? Og så er det jo noget udfordring at skulle genbruge det, der ligger nede i den kasse, der ligger der. Det er ikke monotyp. Ja, det bliver en anden gang. Men jo, det kan også hjælpe lidt til en gang. Jeg ved ikke, om jeg har meget mere at vise her, men jeg håber, det har sådan givet lidt. Altså, det er jo, igen, jeg synes, man skal nok kigge lidt den vej, og prøve at binde nogle af de informationer sammen i den verden. Ja.
Eller så ikke mere. Flere spørgsmål, nu er vi puttet lidt ind undervejs, jo. Ja, Martin? Jeg oplever også ting i optogetegning til en PDF-bil, at nogle af de der symboler på geometriske transsætter forsvinder i PDF. Ja. Der skal man så skifte det der, der er slet, hvor man kan skifte font. Ja, der er... Der er kommet, jeg tror det var i kvæv 4 eller 5, der lavede man jo... Skal vi lige hen under, nu er det på en tegning. Og du kan egentlig også gøre det på parten, hvis vi lige starter her. Så hvis vi lige går ind under den her, så har de jo, fordi nu har vi jo også det her hernede. Der er jo din fonttype, og så er der sådan en symbolfont. Og den er default, hvis du ikke gør noget, så står den til ASME, men du kan sætte den til ISO. Men det kan også være, at den står til Legacy. Men prøv at sætte den over til ISO. Altså det der også sker, hvis man ikke sætter den til ISO, det er de der symboler, altså ø og vinkelrettet af det der, de bliver printet med en anden stregtykkelse end resten. Ja. Og men hvis du skifter den over i ISO, så er jeg sikker på, så jeg kan ikke garantere, men jeg er ret næsten sikker på, at så bliver det løst. Og der er den samme option, det her for 3D-part, men der er en tilsvarende for dine tegninger. En symbolfond, som du skal ændre over til ISO. Hvad siger du? Ja, det var også en løsning. Ja, I har også kæmpet lidt med det, John Noppes. Ja. Okay. Lige en ting. Ja. I morgen på lige den der. Når du giver den videre til din næste i rækken, så sørg for at få regenereret tilbage til nominellen. Fordi hvis nu der er en anden SM, der sidder midt i det hul, så kan du have en stor konstruktion med styretarper og skilder. Åh, ja, så beskytter det sig. Den nogle parter, de har lige flyttet sig til 300. Ja, ja. Bare lige en morgen. Ja. Tilbage til nominel mål, når man har smidt den afsted ud til præsiden. Ja. Okay? Jo. Det kan være, man kan lave en body af det. Godt. Så, tak for nu.